Hej Anders, vi vil gerne fremlægge om geotermisk energi, og vi vil starte med at fortælle om jordens opbygning. Jorden er opdelt i lag, og hvert lag har sine egne fysiske egenskaber. Overordnet set findes der 3 forskellige lag i jorden. Kernen, som findes 5140 km inde. Så kommer vi til karpen, som ligger i midten, og til sidst det yderste lag, som vi kalder for skorpen. For at udnytte geotermisk energi er vi nødt til at kende til jordens forskellige lag, tykkelse og temperatur. Geotermisk energi stammer fra den høje varme, som vi finder ved jordens indre kerne. Varmen fra den indre kerne strømmer herfra ud til de yderste lag, som skorpen, hvorefter den geotermiske energi kan udnyttes. Det dybeste hul, man nogensinde har boret i jorden, er 12 km, og det er altså nok til at udnytte geotermisk energi, da der er stor forskel på, hvor dybt i undergrunden det ligger. Når der skal bores efter geotermisk energi, foregår det i den kontinentale skorpe. Skorpen er meget tyk og består af granit. Og det er i dette lag, at der bliver foretaget boringer for at få øje på mulig geotermisk energi, eller når vi faktisk skal udvinde energien fra undergrunden. For at gøre forklaringen om jordens indre lidt mere simpel, vil vi kort vise en video, hvor jorden er byttet ud med et æble. Æblet er ligesom jorden, og inderst inde finder vi kernen, hvor der som nævnt tidligere er rigtig varmt. Og hvis vi befinder os i det yderste lag af jorden og går længere ind mod kernen, desto varmere bliver det. Faktisk bliver det 30 grader per 100 meter, du bevæger dig. Og vi hopper videre til, hvordan man udnytter geotermi som energikilde. Geotermisk energi er udnyttelsen af vand i undergrunden, som er blevet opvarmet af varmen fra jordens indre. I Danmark ligger de varmelag forholdsvis dybt begravet i undergrunden, mens i et land som Island med vulkansk aktivitet findes de varmelag meget tæt på jordens overflade. For at udnytte geotermisk energi er vi afhængige af, om der findes lag med gode vandledende evner, så vandet kan strømme uden hindringer. Hvis vi kigger på figuren og starter ved niveau 1, ser vi, at det varme vand bliver hentet op fra undergrunden. Og vi går videre til niveau 2, hvor dampen fra det varme vand videreføres ind i en turbine. I niveau 3 starter turbinen, og turbinebladene begynder at køre rundt, hvilket starter generatoren. Fra generatoren udvindes der energi, og den omdannes til elektricitet. Resten af vandet fra undergrunden går over til en afkølingsproces, og vandet fra afkølingsprocessen bliver pumpet ned i jorden igen, og derfor opholdes der et tryk i undergrunden og et system, man kan bruge af hele tiden. Så går vi videre til spørgsmålet, om der er problemer med implementering af geotermi. Ved implementering af geotermi er det relevant at skelne mellem 3 forskellige jordvarmeanlæg. Det første jordvarmeanlæg er et lukket system med horisontale slanger, kun 1 meter under terræn. Det andet jordvarmeanlæg består af et lukket system med vertikale slanger. Det sidste system er et åbent system med boringer til produktion og injektion. Ved disse 3 forskellige anlæg medfølger der nogle implementeringsproblemer. Anlægget med horisontale slanger kræver et stort areal, og samtidig kan normale huse med horisontale anlæg være påvirket af årstidsvariationer med svingende temperaturer. Det vil specielt kunne mærkes i vinterhalvåret, mens der om sommeren vil være varmt, og jorden vil derfor blive varmet rimelig hurtigt op. Pladsmangel er dog ikke et problem, hvis vi kigger på figurer B og C, da anlæggene har vertikale slanger, der stort set ingen plads kræver. Til gengæld har de vertikale slanger en bedre udnyttelsesgrad end de horisontale på baggrund af en højere konstant temperatur i jorden gennem de seneste år. Et varmeanlæg med vertikale slanger er dog omkostningsmæssigt dyre at bygge og implementere. Og så er der nogle miljømæssige ulemper ved geotermi. Geotermisk energi har flere positive egenskaber, ikke mindst de miljømæssige fordele ved at spare på kul, olie og naturgas. Samtidig kan afbrænding af biomasse reduceres, så der også bliver biomasse til andre formål, som f.eks. transport. Det kan mindske CO2-udledningen, fordi den del af den eksisterende produktion fortrænges fra varmen fra geotermianlægget til mellem halvdelen og en fjerdedel. Geotermisk energi er dansk energi,
så betalingsbalancen påvirkes kun positivt. Produktionen sker lokalt, hvilket sikrer stor forsyningssikkerhed, og endelig er produktionsprisen for den geotermiske varme stort set uafhængig af svingende verdensmarkedspriser på forskellige brændsler. Og på grafen her kan du se, at produktionen af vedvarende energikilder er stigende, og at vi i nyere tid er blevet bedre til at implementere de vedvarende energikilder. Vores vedvarende energikilde geotermi har haft en opadgående kurve siden 1980, dog indtil 07, hvor efter produktionen er påbegyndt at falde en smule. Det er umiddelbart ikke nogen store barriere. Geotermi er som sådan en god vedvarende energikilde, da den ikke kan ændres på, fordi varmen kommer ind fra jordens kerne. Det miljømæssige problem vil være, at man skal foretage nogle boringer for at finde ud af, om man kan udvinde geotermisk energi på det givne sted. Ressourcerne til boringer og varmeanlæggene er kostbare, og det vil derfor være en mere indirekte påvirkning af miljøet, frem for en direkte miljømæssig ulempe. Så har vi også, hvordan vi ser energikildens potentiale i Danmark. Vi vurderer selve ideen om geotermi i Danmark som værende en rigtig god idé. Og når først de geotermiske anlæg er anlagt, vil det være gode muligheder. Det er dog rigtig dyrt at bruge mange kilometer ned i undergrunden og bygge de nødvendige anlæg, selvom Danmark har op til flere områder, hvor geotermisk energi fik udnyttes, er det ikke en lige så tydelig mulighed som på Island, hvor der findes varmeanlæg eller varmelag meget tæt på jordens overflade. På et landsplan er det en god idé, men ser man mere regionalt, kan det være større udfordringer på grund af pladsmangel. På kortet her kan du se, at de farvede områder viser mulige sandstensrige reservoirer i Danmark, og på de hvide områder indikerer, at reservoiret slet ikke er til stede, eller at det er så blevet gravet for dybt.